I dag vil jeg gerne snakke lidt om en film, der har premiere her i den kommende uge. Det er en ny Erik Clausen-film. Det er hans 16. film siden 1981. Filmen handler om en person, som bliver dement, og hvad det så udvikler sig til. Filmen hedder Mennesker bliver spist. Bodil Jørgensen spiller hovedperson, og Bodil og Erik spiller sammen for første gang på film. Det, der gør den her film meget, meget anderledes end de tidligere film, Erik har lavet, det er, at det her er bygget på en rigtig sand historie. Erik har fortalt mig i min research, at han kendte faktisk en kammerat, som blev dement. Og da han så skulle besøge sin kammerat, var kammeraten blevet dement. Han kunne simpelthen ikke genkende Erik. Det gav så meget blod på tanden, at Erik fik lyst til at lave en film over det emne. Det emne er jo et meget alvorligt emne. Det med at blive dement, det er jo ikke særlig sjovt. Filmen rammer de danske biografer herfra på torsdag, den 26. februar, kan man gå ind og se Mennesker bliver spist.